dag, tror jeg. Ja. Var dem. Sjovt, vi tabte første runde. Det eneste, vi har haft. Det var fordi, jeg ikke var med. Vi har spillet det, det handler om. Jeg var ikke med. Vi var kun 12. Optager den. Nu er vi 14. Her var vi. Du skal da ikke fejre for mig. Er det et silver? Hvad? Ved du ikke, man har ret til en glas. Nå, okay. Nå, ja, det er det. Altså, fik du lidt energi i den der? Sidste nej. Jeg prøver at slappe ind i hullet, det må du ikke fulde med. Højre side helt ned til sidste udgang over mod kontoret. Det er mørkt. Gør du det? Løber derud? Skal vi gå rundt nu? Hele vejen. Ja, okay. Der er nogen af jer, der løber helt ud højre. Hvor løber I hele vejen? Jeg vælter her. Jeg står lige med hånden ude. Vi løber helt igennem. Sådan her, du vil ikke engang hovedet ud. Det er højre, hvis I kan. Nej, jeg hørte den. Kom tæt på. Virker det, når jeg Skyder for åndssvagt med 30'er. Vi kører ind i værksted. I mærkeværksted. Hvem kan vente for det går der. Er der ikke på butik? Konkurrence til sidste hul. Er det sådan en der? Må jeg prøve? Hvor kører vi hen? Hvad? Hvor kører vi hen? Den er lidt spredt. Er det ikke den optager, ikke? Den blinker rødt. Den optager den til en sekund, ikke? Skal du huske den der shotgun, vi skulle konkurrence med dig? Det er godt. Jeg vandt konkurrence. Det var helt 6 sekunder eller sådan noget. Jeg spørger mig, hvor langt mig og Dennis var med shotgun. Jeg vil lade Dennis ind på 5 eller sådan noget. 9 var 5 minutter, Dennis var 5-7. Ja, det kan I. Jeg lavede en tid, der var 200 sekunder langsommere end Dennis. Det var ikke det var ikke Han lavede min, den var slet ikke tælle så hurtigt. Han lavede en på 4.9. Han lavede en på 4.8.7. Han lavede en på 4.8.5. Den men den lavede med pump. Hvad? Den lavede med pump. Irriterer. Stadig. Så har vi også spillet mange gange. Mig og Nielsen, vi prøver bare lige for sjov. For gange. Nej, det var det første hul. Det var fordi, jeg vandt over dig. Du skylder stadig sushi for det. Du spiller jo sushi, kan du huske det? Ja, men han spiller stadig rigtig. Men du vil ikke huske det. Hvad gør? Det er stadig rigtig god match. Mig, der lige har kastet en... Ja, der var en, der købte det skæt. Du vil ikke noget, okay? Så skylder du mig 200. Det kan jeg godt finde. Jeg føler, det er Du skal, nej, du skal også... Vedmålet var, så skulle gå med det. Det var bare lige tidligt hold her, Carsten. Hvor den her? Du ved så? Hvis jeg lige... Ja, så smider du den lige ned i... Nej, jeg har givet den. Den har jeg ikke set. Jeg har lige fået hævet den. Og Rico, han har givet dig 200 kroner. Nej. Det var den er i. Den skal bare... Ja! Det var bare 2 lever. Jeg vil ikke sige 3, 2, 1, go! Hvor er vejen eller sådan noget? Der er ikke nogen, der er granater med, vel? Nej. Det var fint. Du har granat? Nej. Der sidder inde i højre hjørne. Kan vi få en tornado? Højre hjørne! Hvad så, Søren? Det lyser for dig. Jeg ved ikke, hvor han sidder. Højre hjørne. Kan I se noget? Hvor er han? Lys for mig. Ja, fik ham. Fik ham! Go, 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 go! Gå på! Bag, bag. Væk ham! Nej! Skud over dig. Det var bare ramme. Så. Det er en gang. Hvad er det uden bånd? Kommer igennem. Ja. Pas på. En mand bag døren lige herinde. Jeg kommer lige på. Der er ikke nogen der, Eller en lige bag døren herovre. Er der nede? Mikkel. Ja.
Jeg går højere, jeg går højere. Ja, kom bare, Jakob, bare kom. Jeg er ved rød dør, kom. Jeg har rød dør, kom. Marco, bare kom. Jeg har rød dør. Ja, det er mit lykke, det skal jeg høre. Tag den gang. Jeg har råd her, det er rød. Ja, jeg kommer ud nu. Kom her, Der er en. Der er noget med tanken. Thomas. Der er nogen derovre. Jeg hopper ind. Er nogen, Jakob? Er nogen? Der er nogen derinde, ja. Er det vores? Nej, ikke vores. Luk igen. Luk helt. Kom til det. Jeg kan slukke det der fucking lys der. Du blinker. Ja. Nielsen, ind til venstre. Venstre? Ja. Der er folk derinde. Marco, pas på ryg. Ja. Carsten, hen derinde. Der er 2-3 stykker derinde. Ja, herinde. Ja. Men pas på. Jeg har lige haft en på en. Hvordan ser det ud? Kom, løb ind. Kom. Pas på. Det er vores. Og igen. Pas på venstre side, Carsten. Pas på venstre. Fedt. Kom, med ud. Rundt. Vi er med ude, ja. Marco her. Hey. Kom her. Jeg helt meget på den her. Det går stærkt. Bare med i køkken. Vi ser køkken. Vi står 2 gange. Det er nogen barn. Sluk, Carsten. Sluk. Det har jeg. Død mand.
Død mand her, død mand her. Jeg skal fucking have sådan en her. Karsten! Jeg skal så fucking meget have sådan en her. Nej. Mange! Jeg skal have den her. Jeg skal have sådan en her. Fed! Det er det optimale CVQ, mand. Det er fuldstændig hjernedød. Den er god. Den er fed. Det var for sygt det der. Det stormeri der, det var... Ej, jeg prøvede at ramme den. Den er for sygt. Det var en sweet at skyde med den her. Den er så sweet, mand. Og så er man aimpoint og så... Ja, det er fordi jeg tester. Er ligesom når du tester. Der, Hvor du stod der op ad døren. Ja, de løb bare ud. Der stod så ret mange. Jeg skød bare og så løb jeg tør for skyde med den her. Det er ligesom når jeg Og så bliver jeg taget bagfra. Ja, der kom ind, for der gik ud,